Så er vi kommet til Tollundgaard. Og lidt vind i dag. Men vi må bare tilpasse os forholdene. Håber vi kan fange noget. Det er noget tid siden jeg har lagt noget op. Lidt travlt. Men vi ser om vi kan hive noget op i dag. Så Tollundgaard, put and take. Let's go. Så har jeg fået en ny stang også. Fra Skull Gear. Bonebreaker hedder den. Mega lækker stang. Og har fået nyt hjul. En Tubertini Spring 2000. Mega dejligt hjul også. Det kan helt klart anbefales. Jeg ser stangen her. Tested to the bone. Virkelig lækker detaljer. Og man kan se logoet af Skull Gear. Bonebreaker, Skull Gear. Hjulet her. Tubertini Spring 2000. Logoet i bunden også. Og den vejer ingenting, stangen. Altså det er virkelig ingenting. Det bliver selvfølgelig lidt tungere, når hjulet kommer på, men ja. Mega fin stang. Se om den kan fange noget. Ja, jeg har sgu en. Så snakker vi. Han tog den bare lige ved samme, der var lige ved siden af. Han var en juniorfisk, men det er lige meget. Man kan bare mærke det i den her nye stang her. Helt livlig. Tonser bare rundt. Første hug på den nye stang. Så kører vi. Den må være hoppet af, eller noget. Yes, det var så turen til Tollundgaard. I en kort tur herud til søen i dag. Også lige for at prøve min nye stang. Nyt net, jeg faktisk også har fået. I første skæve begge ting. Så kan jeg klart anbefale den her stang her. Hvis man går og mangler en ny stang, så overvej det lige at købe den. Virkelig livlig. Man mærker bare fisken. Klart i den her stang her. Og så vejer den ingenting, og den er kaster perfekt. Så ja, men indtil næste gang. Vi ses.